Men det program skal I ikke tage så tungt. Skal vi ikke åbne det? Nej, Ford og Faneø. Ford og Faneø. Er I med på det? Det har vi her. Okay, super. Hvad var det for et program? Hvad var det? Ikke noget program, der er. Hold nu kæft med det program. Hvad er det, hedder? Er I alle sammen med? Ja. Hvorfor er du ikke med? Altså, der ligger to filer. En, der hedder Ford, og en, der hedder Faneø. Så klikker I på dem og trykker på den der pil for at downloade dem. Okay. Og så går jeg i gang med at snakke om det her, om de opgaver, der står på det her arbejdspapir. Og så gennemgår jeg sådan lidt sniksnakker lidt om det, og så kan I prøve at følge med bedst muligt. Ikke? Vi starter med at se på det datasæt, der hedder Ford. Det handler om Ford Focus-biler, nogle brugte Ford Focus-biler. Ikke? Og så skal vi ud fra priserne, så skal vi så bestemme gennemsnit og typetal og median og så videre. Så det, I skal starte med, det er at åbne det datasæt, der hedder Ford. Det skal vi også bruge. I må gerne åbne begge to, men vi skal bruge det her, der hedder Ford først. Ikke? Så kan I godt se, så har vi en masse priser her. Hvis vi skal bestemme den gennemsnitlige pris, for de her biler, så kan man gøre nogle forskellige ting. Man kan, det nemmeste er nok at lave en name range. Hvis I nu stiller på den første pris her, og så hvis I er på en Windows-computer, så trykker I Control-Shift-pil ned. Hvis I er på en Mac, så trykker I Command-Shift-pil ned. Så lyser I alle cellerne op. Når I har lyst alle cellerne op, så trykker I heroppe i denne her celle, der er heroppe. Og der kan I lave named range, det vil sige, at alle de celler, I har lyst op nu, dem kan I give et navn, og så referere til det navn i stedet for. Så hvis I nu kalder det pris, for eksempel, og så trykker enter. I kan godt se, nu hoppede den hen midt i, da jeg trykkede enter. Så nu ved Excel, hver gang jeg siger pris, så ved den, jeg refererer til alle de priser, der står her. Så hvis jeg vil beregne gennemsnittet, så kan jeg skrive average, og så gå ind og vælge pris. Hvis man er på en dansk version, så skal man skrive lig med, og så middel. Middel, ja. Fuck. Fuck er det, man snakker om? Altså... Hvis, er der nogen, der kan se, når I skriver lige med, og så middel, for I så, eller hvis I begynder at skrive lige med, og så MI, så skulle der gerne komme noget op, der hedder middel, gør der det, hvis I har dansk version. Hvis I har engelsk version, så skal I skrive AV for average. Hvis jeg må anbefale jer noget fremover, så er det altid godt at vælge en engelsk version, fordi hvis I sidder og roder med et eller andet problem, så er der i stedet for måske én hjælpeside med dansk Excel, så er der 1000 hjælpesider med engelsk, ikke? Så, men det er så en anden start. Jeg skrev average for at finde gennemsnittet nu, og så bruger jeg den name range før, så skriver jeg pris her. Prøv at være stille. Er I med på? I kan godt se, at da jeg skrev pris, så blev det blot. Det er fordi, at så ved Excel godt, at jeg refererer præcis til alle de priser, der var, og så når jeg trykker enter, så beregner den gennemsnittet. Så kunne vi egentlig lige så godt, nu hvor vi er i gang, og I har alle sammen fået adgang til de der mapper, så hent lige det der program alligevel, der hedder Freestat. Ja, det må I egentlig godt. Så lyser I alle priserne op, inklusiv headeren, altså labelheaderen, som siger pris.dk. Så lys alle sammen op, og hvordan gør I det? I stiller jer på den øverste celle og trykker Control-Shift-pil ned, hvis I er på Windows, og Command-Shift-pil ned, hvis I er på Mac, ikke? Så I lyst alle sammen op, så trykker I, hvis I er på Windows, trykker I Control-C, hvis I er på Mac, så trykker I Command-C. Så kan I godt se, at der kommer tissemyre rundt i hele kanten. Det er fordi, at nu vil den kopiere det ind i et andet ark. Og så vælger vi altså det ark, der hedder Freestat. Det er det der hjælpeprogram, der ligger, det her program, der ligger her på nettet.
Når I trykker på det, så kan I trykke pil ned og hente det og åbne freestart. Går det alt for hurtigt, eller hvad? Ja. Ja. Ja, men så... Ja. Men kan I finde ud af at hente det der program? Når I har hentet programmet, så stiller jeg på forsiden. Ikke spørg så meget, eller hvis I alle sammen spurgte så meget som dig, så er der kraftedende. Jeg må prøve at lave det 75, sådan. Hvis nu I går ind i den, der hedder Normal Distribution, hvis I klikker på den, ja? Når jeg er på forsiden, så kommer I ind i det her. Jeg er nødt til at lave mit mindre, fordi projektoren har ikke så høj opløsning. Det er også mig, der brøvler. Prøv lige at gå tilbage i intro. Det kan I gøre hernede i fanen, eller tryk på den røde pil i toppen. Så går I ind og tager den der, der hedder Descriptive Statistics. Ja, men jeg skal nok gå tilbage igen, hvis det er. Det her, det er bare et regneark med en masse programmer i, ikke? Jamen, det kan I bruge til, hvis I skal beskrive noget statistik. Hvad det hedder? Hvis... Kan alle få det der ned? Nej. Okay. De fleste? Okay, så hvad nu det hedder? Så har vi altså åbnet det program. Er I alle sammen dem, der kan åbne det, er I inde i Descriptive Statistics nu? Okay, så skal vi slette de data, der står i forvejen. Der står noget om overskudsgrad. I stiller på navnet overskudsgrad, og så trykker I Command-Shift-pil ned. Og så hvis I er på Windows, skal I kun trykke Delete. Hvis I er på Mac, så skal I trykke Function Backspace. Function, den sidder nederst i venstre hjørne, og så Backspace samtidig. Altså tryk Function ned, og så Backspace. Og så Delete'er I. Det er det samme som at Delete. Backspace, det er den der, det er den, der sidder deroppe. Ja, ja. Function og så Backspace. Okay. Ja. Så sætter I de nye data ind. Så sætter I de nye data ind. Hvad er det, du hedder? Hvad? Sardik. Hvad er det, hedder? Så sætter I de nye data ind ved Command V. Vær stille ved Command V. Ellers jeg bliver jo helt vildt hæs, hvis ikke vi er mere stille. Okay. Når I har pastet de data ind fra før, priserne fra Ford Focus, så kan I se her, at det er samme gennemsnitspris fra før. Hej det. Hvorfor? Nå, okay. Nå, okay. Ja, hvad det hedder? Det kan være, at nogen er kommet til at tage kilometer, men det er altså det, vi skal have fat i. Men, så hvis I lige kan slette igen, og så gå tilbage til prisen. Okay, hvad er det hedder? Jeg tror bare, jeg snakker lidt videre her. Jeg tror, jeg er en god idé. Hvad er det hedder? Vi kan se her, at vi får altså samme gennemsnitspris, som jeg lige beregnede, de der 136.917. Så kan vi se, at vi får noget, der hedder en standardafvigelse. Standardafvigelsen, det er den typiske afvigelse fra middelværdien, så man kan sige, at når der står 84.611, så kan vi sige, hvad afviger bilerne typisk fra middelværdien på 138.917? Hvad er den typiske afvigelse i kroner? Det er 84.611. Det vil sige, at det fortæller os noget om, hvor spredt datasættet er. Om der er meget dyre biler eller meget billige biler. Man kunne forestille sig, hvis man havde blandet
Ford Focus og Aston Martin i samme datasæt, at så vil de have en tårnhøj standardafvigelse, fordi der vil være nogle meget dyre biler og nogle meget billige biler. Så det kan være vigtigt for os, når vi beskriver datasæt, ikke bare at beskrive middelværdien, men også at beskrive, hvor spredte er data, hvor stor spredning er der i data. Der kan vi bruge standardafvigelsen til at beskrive det. Jeg tror, fordi vi har begrænset tid, at jeg går ikke ind i formlen fra standardafvigelsen, men måden, man når frem til standardafvigelsen på, det er sådan trit fra træsko. Først beregner man sit gennemsnit, bagefter bruger man gennemsnit til at beregne noget, der hedder variansen. Når man har fundet variansen, så tager man kvadrat rundt af variansen, og så har man standardafvigelsen. Og hvis man skal sige med menneskeord til en eksamen, hvad standardafvigelsen betyder, så betyder det den typiske afvigelse fra gennemsnittet. Så det er den typiske afvigelse fra gennemsnittet. Hvis man for eksempel bare sidder med Excel og ikke lige har åbnet det der, så kan man også beregne standardafvigelsen. Det kunne vi gøre ved at gå tilbage her og skrive lime, og så begynde at skrive ST. Så skulle I gerne have noget, der hedder STDAV, hvis I har dansk version. STD. Det er lidt forskelligt alt efter, hvad version man har. Så er I nogen, der hedder punktum S og punktum P. Så vælger I den, der hedder S. S står for stikprøve. Nogen har, og nogen har ikke. Så vælger I bare den, der hedder standardafvigelse. Nej, punktum S. Når I har kun, jamen, så vælger I punktum B. Det hedder den anden bare standardafvigelse uden noget. Hvad det hedder? Man kan. Det er egentlig ikke så vigtigt, om vi vælger med S eller P. Der står S, fordi det er en stikprøve, og så står der P, fordi det er en population. S for stikprøve. Det er egentlig den, vi plejer at bruge, når vi beskæftiger os med statistik. Men der er meget, meget lille forskel, når vi er oppe i et stort datasæt. Jo flere data man har, desto tættere ligger standardafvigelse for population og stikprøve på hinanden. Så i det her tilfælde betyder det praktisk taget ikke noget. Men altså, for en god ordens skyld, så vælger jeg den, der hedder S, og så skriver jeg pris. Og så får jeg så at vide, at den typiske afvigelse fra middelværdien er 84.611. Ja, jeg prøver lige at gå over her. Så kan vi se her, der står modus. Det betyder typetallet. Modus, altså vi bliver bedt om at finde gennemsnit, og så modus. Modus, det er typetallet. Og det er den hyppigst forekommende observation i et datasæt. Så typetallet i det her tilfælde, det svarer til, hvad for en pris er forhandlerne oftest gået ud med? Hvilket prisskilt er de oftest gået ud og sat i forruden på en Ford Focus? Typetallet er altså den pris, der forekommer oftest i datasættet. Og den kan vi bare gå ind og se her i der i det der freestat, hvor vi har lagt den ind. Der kan vi se, den er ikke regnet ud der. Så må jeg lige regne den ud her. Hvis jeg går ind og skriver lige med, så skriver mode. Hvis man har en har en dansk version, så skriver man typetal. Jeg skal lige være sikker. Er der ikke et sted, hvor man kan finde alle de der gemmer? Jo, jeg har lavet sådan en lille note, jeg kan lægge op til, og der er nogle oversættelser til sidst i den. Hyppigst, skriver man. Hyppigst. Ja, kan du lægge den der op? Jo, men ikke lige nu, nej, fordi vi er altså lidt travlt. Hvad er det, jeg lægger den op bagefter? Er det ikke fint nok? Hyppigst, og så skriver jeg bare pris. Så får jeg forhåbentlig 219.900 kroner frem. Det betyder, at der er flest forhandlere, der har taget prisskilt med 219.900 og sat i forruden på de der Ford Focus. Det er altså typetallet, det er den hyppigst forekommende observation. Hvis vi prøver lige at se på det næste her, så står der medianen. Hvad er medianen
for noget. Medianen, det er den midterste observation. Hvis man tager alle de her observationer, der er jo ret mange, ikke? Jeg kan lige se her. Der er 1080 observationer, ikke? Hvis man tager alle de der 1080 observationer for et fokusbiler og stiller dem op i en lang rækkefølge fra den billigste bil op til den dyreste bil, så står der altså 1080 observationer her. Så tager man og hakker dem over lige præcis i midten. Den midterste bil, det er det, vi kalder medianen. Altså når man ordner datasætter og tager den midterste observation, så er det medianen. Hvis der er to midterste observationer, det er der jo hver gang, der er et lige antal observationer, så her der er jo 1080 observationer, så tager man de to midterste observationer, lægger dem sammen og dividerer med to, så får man medianen, som altså er den midterste observation. Og hvis man skal sige med menneskeord, hvad det betyder medianen, den står i øvrigt også her, så kan man sige, at 50% af bilerne kostede 134.900 eller derunder. Der er forskel på medianen og middelværdien, altså der er forskel på gennemsnittet og medianen. Man kan sige, at hvis nu at vi forestiller os, at der var en sindssygt dyr bil med i det her datasæt, så vil det betyde, at så trak den middelværdien opad, men medianen vil ikke blive påvirket i samme grad, for det var den midterste observation. I kan tænke på det på den måde, at hvis man nu forestiller sig, at I kender jo det rene glas ude på Nørrebro, ikke? Det er sådan et værtshus, hvor at man kan få bajer og alt muligt, og der kommer nok alle mulige sjove mennesker. Og der kunne man godt forestille sig måske, at gennemsnitsindkomsten derude var ikke så høj. Hvis vi nu forestiller os, der sidder 10 mennesker og drikker bajer inde på det rene glas, de tjener 200.000 hver enkelt af dem. Alle sammen tjener 200.000. Så hvis vi regner gennemsnittet ud, så er det jo 200.000. Hvis vi regner medianen ud, så er det også 200.000. Hvis så at Warren Buffett kommer ind, så og han skal også have en bajer. Så hvis vi bare for at sige et eller andet, så kunne vi forestille os, at han har jo nok en årsindkomst på i hvert fald 1 milliard. Hvis vi leger det 1 milliard, han har i årsindkomst. Så hvis vi regner den gennemsnitlige indkomst ud nu, så er alle sammen blevet mange millionærer, så har de rundt regnet en gennemsnitlig indkomst på 90 millioner i stedet for 200.000, efter Warren Buffett kom ind. Men hvis vi regner medianen ud, så skal vi jo stille alle de her mennesker op i en rækkefølge efter den, der har mindst løn, op til den, der har højst løn, som altså er Warren Buffett. Så medianen er stadigvæk 200.000. Så alt efter, hvad man ønsker at beskrive sit datasæt, så er det meget vigtigt, om man bruger median eller middelværdi. Fordi middelværdien er ikke det, man kalder outlier-stabil. Altså hvis der er en meget dyr bil i datasættet, så skubber det til middelværdien. Hvis der er en meget dyr bil i datasættet, så skubber det ikke i samme grad til middelværdien, som altså, hvis vi ser på medianen i stedet for. Så medianen er stabil over for outliers, vilde observationer. Det er middelværdien ikke. Åh, det var en lang snak. Forstod I det? Ja. Skide godt. Hvis vi nu forestiller os de her observationer, så jeg hopper lige tilbage her. Så vi har beskrevet standardafvielsen, vi har talt om medianen, så kunne vi også tale om minimum og maksimum. Hvis I skal finde minimum og maksimum, så kan I egentlig bare bruge, jeg tror bare det hedder MAKS på dansk. Ja, I sagde jo, hvad man regnede ud. Undskyld. Man kan... Hvis I har en dansk version, så prøv at skrive FRAK, så skulle der gerne komme en opdaget af fraktil. Hvis I har en engelsk version, så skriver vi percentile. Okay, men hvis I tager percentile, det vil være en bedre idé, fordi så har I altid den, I kan referere til hver gang. Fordi at percentile, der kan I ikke bare regne medianen ud, der kan I regne alle kvartiler og fraktiler ud. Hvis I skriver fraktil, fraktil. Og så skal I skrive, der hvor der står array, der skal to argumenter ind i den her Excel. Der kan I godt se, at der kom sådan en gul hjælpetekst op her. Det gør der også på jeres, når I skriver fraktil. Så er der det, man kalder en argumentseparator. Jeg har komma, som skiller mine argumenter ad. Det er ikke alle, der har komma. Nogle er semikolon. Så I skal kigge i jeres gule hjælpetekst, hvad der skal skille jeres argumenter ad. Så når jeg skriver komma, så må I ikke automatisk skrive komma.
Det kan være, at I skal skrive semikoner. Det kan I se i jeres mulige hjælpetekst. Okay. Hvis jeg så gerne vil skrive medianen ind, så skriver jeg pris. Fordi at det er jo de observationer, jeg vil undersøge. Så skiller jeg mine argumenter ad med et komma. Og så vil jeg undersøge altså det, man kalder 50% fraktilen. Og så får jeg 134.900, det var lige præcis medianen. Men som nogen sagde, så kunne man godt, der findes en kommando, der også hedder medianen. Grunden til det smartere, at I bruger fraktil, det er fordi, at hvis I bliver bedt om at finde kvartilsæt, så har I allerede kommandoen, så har I fat i den, I skal bruge. Så vi kunne for eksempel forestille os, at vi havde alle de der biler, 1080 biler her, så hakker vi dem midt over der, så fandt vi medianen. Hvis vi så gerne vil finde det, man kalder den nedre kvartil, så hakker vi den nederste halvdel over, så finder vi den nedre kvartil, eller 25% fraktilen, eller 0,25 fraktilen, der er mange ord på det. Men altså, det er det samme. Så det vil sige, at hvis I tager den nederste del af borgmesterstangen og hakker den over en gang til, så får vi altså den første kvartil, eller den nedre kvartil, eller 25% fraktilen. Og hvis vi prøver at skrive lige med, og så skrive, undskyld, jeg skal skrive percentile, lige skriver bare fraktil igen, ikke? Og så skriver jeg nøjagtigt ligesom før, på nær, at nu skriver I enten 0,25 eller 25%, og så får I den nedre fraktil, eller den første kvartil, om man vil. Og hvis man skal sige med menneskeord, hvad det her betyder, så betyder det, at 25% af bilerne kostede 59.900 eller derunder. 25% af bilerne kostede 59.900 eller derunder. Det er beskrivelsen af den nedre fraktil. Ja. Der kan du bare spørge MIN foran. Jamen, det er også rigtigt. Det er den billigste bil i datasættet. Ja, det er 5.000. Ej, du er forud for helvede! Ej, det er også flot. Hvis man skriver minimum, så kan man så få den mindste pris, ikke? Altså den billigste bil. Der er åbenbart nogen, der vil sælge en Ford Focus til 5.000, ikke? Og tilsvarende, så hvis I skriver MAKS, hvis I har en dansk version, eller MAX, hvis I har en engelsk, så får I den dyreste bil, ikke? Så der er altså nogen, der vil betale sindssygt meget for sådan en Ford Focus. Jeg har ikke så meget forstand på biler, men jeg synes, det lyder lidt pivret at give næsten en halv million for en Ford Focus, ikke? Okay, nu taler vi lige om den nedre fraktil. Er der så nogen, der kan fortælle mig, hvordan finder man så for eksempel den tredje kvartil eller 75% fraktilen? Ja? Jo, 0,75 eller 75%, ikke? Så finder I så den øvre kvartil. Og de her kvartiler, dem bruger man tit til at beskrive datasæt, fordi I har måske hørt om boxplot. Et boxplot, det er også sådan en beskrivelse af datasæt, hvor vi netop også bruger kvartilerne. I kan se herinde, der er tegnet et boxplot ind hernede. Og hvis man skal sige noget om det her boxplot, så kan man sige, det her nede, det er den nedre kvartil, og det her op, det er den øvre kvartil, det der medianen, det er altså den midterste observation. Og så kan vi så sige, at når vi kender, altså boxplottet her, når vi kender den øvre og den nedre grænse for boxen i boxplottet, så kan vi sige, at 50% af observationerne ligger lige præcis inde i den box her. Grunden til, at vi tegner et boxplot, det er fordi, vi kunne godt være interesseret i at se, om en fordeling var venstre eller højre skæv, eller om den var symmetrisk. Hvad nu er det, jeg siger? Jo, altså hvis man forestiller sig en fordeling, der ser sådan her ud, så vil vi sige, at den var symmetrisk, fordi vi kan lægge en symmetriakse ned imellem og folde den sammen om sig selv, så ligger den sådan rigtig fint oven i sig selv. Hvis vi nu forestiller os en fordeling, der for eksempel så sådan her ud, så vil vi sige, at den var højre skæv, fordi den har en hale herude til højre. Den har en hale herude til højre, så siger vi, at den er højre skæv. Når vi kigger på det her boxplot, så kan man godt se, at det er ligesom om, at den har en lang streg ud her. Det har den, fordi at den øverste observation herude på 494.000 eller et andet, den der dyre Ford, den ligger helt herude. Ja? Så når den er højre skæv, så ligger de fleste observationer højre skæv.
så ligger den høje side til venstre, og så... Ja, det... Du kan bare se i forhold til den ja, regning, du ja, der, ja. Så kan du få den der højre side. Ja. Jo, men det man kan sige, sådan, hvis vi skal være helt specifikke, så kan man sige, at du kan få en indikation af, om en fordeling er venstre eller højre skæv, ved at gå ind og kigge på middelværdi og median. Hvis middelværdien er større end medianen, så er fordelingen sandsynligvis højre skæv. Vi kan ikke være sikre på det, men vi kan tjekke det ved at taste den kommando ind, der hedder skewness eller skævhed. Så kan vi tjekke præcis, hvad skævheden er for en vilkårlig fordeling. Så beregner vi, simpelthen skævheden. Ikke? Men det, samtidig så kan du for eksempel have en bimodal fordeling, det betyder en fordeling med to toppe på, hvor det så er meget svært at sige, hvordan det finder. Så det er ikke altid, at vi kan se på en fordeling og så sige præcis, den her fordeling er højre eller venstre skæv. Så hvis vi skal være helt sikre, så skal vi gå ind og beregne den descriptor, hedder det, som altså hedder skævhed eller skivnes. Nu prøver vi at lave den, og det ja, er 0,079. Hvis vi har en skævhed, der er positiv, så betyder det, at den er højere skæv. Hvis vi har en skævhed, der er negativ, så betyder det, at fordelingen er venstre skæv. Så hvis vi for eksempel forestiller os noget i den her retning, hvor den er mere venstre skæv og mere hale herudad, så vil vi altså have en negativ skewness-værdi, en negativ skævhedsværdi. Og der er allerede nogen, der har beregnet. Kan I alle sammen finde ud af at beregne? Men I skulle gerne skrive skævhed, tænker jeg. Ja, eller hvis det er engelsk, så hedder den skewness, ikke? Hov. Hvor var vi nu? Der. Så hvis jeg skriver skewness her, undskyld, det er bare skew. Og så pris, så får jeg at vide, om fordelingen er højre eller venstre skæv, og den er en lille smule positiv. Hvis I til en eksamen bliver bedt om at beskrive en fordeling og ser, at den har en skewness, der hedder 0,079, så vil I nok sige, at den er en anelse venstre, en anelse højre skæv, men det er ikke, det er ikke voldsomt meget. Det er et relativt lavt tal, det her. Det kunne samtidig være 1 eller noget i den retning. Så det er ikke så slemt, det her, den her grad af højre skævhed. Er I med på det? Positiv er højre skæv, negativ er venstre skæv. Lad os lige se her. Ude, det går fint det her, vi når der meget. I behøver stikker statistik på tredje semester. Okay, det var den, der hed skævhed. Er alle med på, hvad kvartilafstanden var for noget? Kvartilafstanden, kan I huske den boks, jeg talte om før i boksplottet? Der er kvartilafstanden, det er den tredje kvartil minus den første kvartil. Så den fortæller noget om den afstand, der er inden for hvilket af 50% af observationerne ligger. Så kvartilafstanden, den beregner man altid som tredje kvartil, som altså er det samme som 75% fraktilen minus første kvartil, som er det samme som 25% fraktilen. Er I med på det? Okay. Men I kan jo se, at alle de her tal står også inde i Freestat, hvis I er tvivl om det. Hvis vi så ser på den der hedder topstejlhed, så er det det samme som kortosis. Og det fortæller os noget om, nu har vi talt om skævhed. Det fortæller os ligesom om en fordeling er, det er opvejen, om en fordeling er venstre eller højre skæv. Hvis jeg skriver hende herovre, kan I så godt se? Nej, ikke rigtigt. Jeg vil skrive lidt herovre også. Ah, det er også, jeg kan godt, jeg kan måske bare stå og råbe det lidt. Hvis vi nu ser på den der hedder topstejlhed, så kan vi sige, at det fortæller os noget om, hvor meget kortosis en fordeling har, hvor spids den er. En fordeling, der er meget spids, har en positiv kortosis, og en fordeling, der er meget flad i det, har en negativ kortosis. En fordeling, der er perfekt klokkeformet, den har en kortosis, der er 0. Som ligesom med skævhed, så kan man sige, at positiv kortosis betyder, at den er meget spids. Hvis I skal bruge et fint ord, så hedder det leptokurtic, fordi den liber sådan ligesom. Og en
fordeling, der er meget flad i det, det er en platykeurtic fordeling, den er plat eller flad i det. Så det kan man også bruge til at beskrive, hvordan en fordeling ser ud. Hvis I skal beregne den, så hedder den kurt på engelsk, og det hedder den vist nok også på dansk. Kan I se, om der er en, der er kurt? Så kurt, det fortæller os noget om fordelingen, den er spids i det, eller om den er flad i det, eller om den er almindelig klokkeformet. Den hedder ikke kurt. Ah, så skal vi ind og kigge her. Ej, det er godt, at vi har den her lille note. Topstyle var det jo, mand. Topstyle, kan I få det til at virke? Topstyle, det fortæller os noget om den er. Hvis den er left to curtic, så ser den der ud. Hvis den er left to curtic, så er den meget flot i det. Fuck dig, man. Jeg kan lige skrive det her. Kurtosis. Og så kan den være leptokurtic. Det vil sige, at så er den meget spids. Hvad var det, du sagde? Positiv? Den her, prøv at høre, det jeg skriver her, det gemmer jeg. Når jeg saver det, så ligger det også i det der drev, så kan I se, hvad jeg har skrevet. Så I behøver ikke at sidde og skrive den ned, vel? Hvis den er leptokurtic, så er den meget spids. Hvis den er platykurtic, så er den meget flad i det. Kan I se lidt på, I kan godt se, lepto det er noget med at libe, altså hoppe, og platy det er noget med plat eller flad, ikke? Og så hvis den er mesokurtic, så vil det sige, at den er klokkeformet. Jeg bare sige noget. Ja, jeg skruer det lige på, ja. Så den her oppe, meget spids, positiv værdi. Ja, det ligger der allerede nu. Du kan gå ind og hente det, jeg har skrevet nu. Men altså, der er ingen grund til at hente det endnu. Og så platykurtic, så er det negativ værdi. Og så, hvis den er mesokurtic, så er den cirka 0. Ikke? Er I med på det? Okay, så skulle man finde ud af, hvad for en, der er den dyreste, den billigste. Det har jeg allerede fundet ud af med min og Max, ikke? Så skulle man ind og forklare, hvorfor netop den ene og den anden var så meget billigere end gennemsnit. Det springer vi lidt over. Beskriv de brugte bilers prisfordeling ved hjælp af et histogram. Så der skal vi, hvis vi nu leger, vi ikke lige havde tegnet histogrammer inde i Freestat, og vi havde de her observationer, så sletter jeg lige de der deskriptorer, jeg lavede her. Ikke? Nej, så lad dem stå, fordi så kan... Nå, så sletter dem. Sådan. Hvis vi nu har de her observationer, så nogle af jer skal gå ind i data, og så vælge den, der hedder pivot-table. Nogle skal gå ind i insert, hvor der ligger en, der er pivot-tabel eller pivot-table. Ikke? Nu er vi i gang med etteren der om Ford. Den her. Nu er vi i gang med den der, hvor vi skal tegne et histogram. O, ja. O som ost. Okay, hvis I kan se den, der hedder pivot-table, så prøv at trykke på den. Så får I et nyt ark op, hvor der forhåbentlig skulle være sådan en pivot-table-builder. Hvis I ikke har data, ligger der ikke en data oppe i toppen? Okay, hvis der er nogen af jer, der er nogle versioner, hvor I skal ind i insert i stedet for data. Men de fleste, I skal i data, ikke? Okay, så her der har vi så den der pivot-table builder. Så var vi jo interesseret i at beskrive pris. Her der står en masse med år og regioner, så dem smider vi bare væk. Tryk og træk, så kan I se, at så forsvinder de der. Og så tager vi også den der væk, og så region gider vi heller ikke at have. For det vi ønsker at se på nu, det var et histogram over priserne. Så tager I den, der hedder pris her, trykker og trækker. Ja. Ja, ja, du skal stille dig et sted bare inde i arket. Skal jeg lige tage det fra start af igen? Hvis vi står her i arket, nu sletter jeg lige den her. Hvis I har det her ark åbent, så stiller jeg herinde, bare inde i klumpen af data. Og så går I op og vælger den, der hedder de fleste af MacBook, kan jeg se.
Ej, det er hyggeligt, hva'? Og så tager vi den der hedder pivot table. Kan I få den frem? Er I med, eller? Kan I få det til at virke? Okay. Så trykker vi på den, og så får vi så den der billeder frem, ikke? Nogen, hvis man har Windows, så ser den lidt anderledes ud. Så er der en lille pil hernede. Men ellers så virker den på samme måde, så skal man bare trykke på pilen i stedet for. Pivot-table, den er, hvis der er nogen, der ikke kan gøre det, må de lige komme hen til mig i frikvarteret, ikke? Den der pivot-table, der kan man så trykke og trække og fjerne de observationer, vi ikke vil have. Den er rigtig smart, hvis man har store datasæt, man skal behandle. Så vi gider ikke over, vi gider heller ikke over den der region, der var i toppen. Lige nu så opgiver den så kun summen af prisen. Hvis I klikker på i'et der, så får I en hjælpeboks op. Og I vil hellere count i stedet for sum. I vil ikke have det der sum, det betyder bare, at vi får at vide, hvad er summen af alle de her biler, hvad er summen af alle de her priser. Der er sammenlagt 100 priser eller biler for 147 millioner, ikke? Hvis I går herind, så vælger I den, der hedder antal i stedet for, og så trykker I OK, så får vi nemlig antallet af biler i alt. Så hvis I tager pris igen og trykker og trækker den ned her i row labels, så I både har pris i rækkelabel og i værdi. Og så skal I sørge, hvor der er antal af pris i værdi. Så kan I godt se, så fik I en lang streng her, hvor I kan se, for eksempel, der er 10-14 biler, der er sat til salg for 24.900. Er I med på det? Altså, I skal have pris ind her, og så skal I have antal her af pris. I skal have pris to steder. Resten skal I slette. Kan I få det til at virke? Hvis man er på Windows, så skal man trykke på den lille pil her, og så får man noget op, hvor der er en, der hedder værdifeltindstillinger. Og så går man ind i værdifeltindstillinger og vælger antal i stedet for sum. Okay, så hvad er nu det her? Så har vi alle de der oppe. Så siger vi, nu vil vi gerne lave et histogram. Og hvordan kunne vi tænke os at inddele det histogram? Hvis I stiller på den første pris, højre klikker og vælger gruppe. Og så under i undermenuen vælger I gruppe igen. Kan I se det? Skide godt. Så trykker I der. Så der i grouping, så siger jeg vil gerne starte ved 0, og jeg vil gå op til 500.000. Og så finder vi på en eller anden inddeling. Det kunne for eksempel være i efter 25.000 eller 50.000. 50.000 siger vi, ikke? Og så siger I OK. Så kan I se, så bliver den flot inddel fra 0 til 49.000 og fra 50 til 100 og så videre. Og så kan I se, hvor mange biler der er i hver gruppering. Så nu, når I har den der inddeling, så kan I lyse alle de her celler op. Og så kan I vælge den, der hedder charts eller figurer, den her. Og så inde i charts, der har I den der hedder histogram eller noget i den retning, tror jeg ned. Så kan I se, så får I et histogram. Søjle. Søjle. Hvad? Søjle. Jo. Ja.
Okay, bare, skal vi holde lige pause? Ja, hey, tag det på sådan. Nej. Hello man, hvad sker der? Hey Thomas. Det har jeg ikke oplevet før. Alle os, der sad dernede, der ville ikke gøre det. Ja, det er det. Manuel prøvede vi lige så. Jamen, det var også før, så gad den stadig. Det er nøjagtigt det samme fejl, de andre har her. Ja, men jeg tror, det er samme fejl. Det var sgu lånet. Det har jeg aldrig oplevet før. Jeg prøver lige at tage de der data på flere måneder nu. Prøv at tage data og kopier dem over i ny. Det kan godt være, fordi jeg har skrevet de links og sådan noget. Så virker det. Var det dig, der gav mig ham her? Var det det samme? Nej. Hvad? Det var mere, at sådan stod du herinde, og så kunne du nå mig eller væk. Og der er nogle år, så kunne du kunne bygge igen. Ja, jeg trak. Prøv at se det. Du kunne også bare gå det her ned og trække dem væk. Tryk og træk, så ryger ja, det. Ja, så fik du den der, men jeg fik ikke den der, der skal komme frem. Jeg har den også noget, det er lidt. Og se, hvor meget det er, der er noget. Og så siger du, undskyld, du skal antage det. Så har du noget også, der husker, og sådan allerede det er blevet. Jamen det gjorde jeg har lavet en fejl, der er 20 minutter. Det er en ny værre.
databehandling.
Jeg er ked af, som jeg sagde før, at jeg taler lidt hurtigt og går lidt hurtigt igennem tingene. Og jeg er godt klar, at der er nogen, der ikke kan nå at følge med, specielt hvis man ikke kender så meget til Excel. Men alternativet er, at vi tager det ligesom, at de laver norsk fjernsyn, og så når vi altså ingen steder. Så det må jeg undskylde. Men vi prøver bare for, at jeg kan nå at sige mest muligt. Vi har kun 4 timer, jeg vil gerne have tonset mest muligt igennem. Og så prøver jeg, jeg håber det går godt med den optagelse jeg laver, men så optager jeg det jo også, og så ligger der en masse videoer, I kan se om de her emner, ikke? Så det er den måde, vi gør det på, ja? Nej, kun 2 i dag. Hvad? Først om klokken 3 eller sådan noget, er det ikke? Ja. Er det ikke fint? Og som der var en, der lige sagde før, jeg er så ked af, at jeg hopper lidt i det, så er det fordi, jeg lige får fundet på et eller andet, jeg skal huske at sige, der er rart at vide. Okay. Vi har lavet et histogram, hvis man har generelt, hvis man, det er ikke særlig godt at skrive eller at bruge Excel til figurer, men man kan være nødt til det en gang, men for den er Excel er rigtig godt til at behandle data. Generelt så kan man sige, hvis I har sådan en figur, hvis jeg står herude, så kan I godt se, så er der ikke åbent deroppe i undermenuen. Hvis jeg klikker herinde, så åbner undermenuen, og så herinde i chart layout, der kan I sætte alt muligt op. I kan sætte en overskrift på og alt muligt, ikke? Så man kan lave det fint til sin opgave, ikke? I uge 44. Og I kan selvfølgelig sætte værdier nedenunder på siden, og I kan rykke rundt på det hele og slette den der, hvis man vil det, ikke? Er I med på det? Det er oppe i chart layout der, en undermenu. Der er alle de her rubrikker, hvor man kan sætte ting ind og gøre ved. Ja, det kan blive så fint. Nå. Er det ikke i uge 44, I har et projekt? Eller er det mig, der siger forkert? Okay. Der har I et projekt. Okay. Og der skal I bruge noget til metode. Der skal I bruge noget databehandling, ikke? Og jeg er godt klar over, at det er jo sindssygt meget, at vi taler, eller jeg står og taler, så der er en masse, der måske ikke lige hænger fast, men jeg håber, det går. Vi prøver at nå mest muligt, ikke? Ellers så dumper vi bare. Ja, det skal nok gå. Så ses vi igen jo. hvad det hedder? Hvis vi nu ser på det der, der står her, lavt XY i P, opgave P er vi nu, lavt XY-diagram med alder på X-aksen og pris på Y-aksen. Indsæt en tendenslinje i diagrammet og kommentere resultatet. Så nu skal jeg altså tage 2 variable, og så skal jeg lave et punktdiagram. Vi tager bare den oprindelige, hvor var den? Den ligger i ark 1. Nå ja, tak. Ej, det var godt I bare. Tak. Hvis vi har de her observationer, så vil vi gerne have fat i den, der hedder pris og alder, og vi vil gerne have alder som vores x-akseværdi og pris som vores y-akseværdi. Man kan gøre flere ting. Jeg tænker, det nemmeste er, at vi lyser observationerne op, de 2 søjler her, fordi jeg er nødt til at stille min bestemt rækkefølge, så jeg går bare lige herhen og stiller mig. Jeg er nødt til at sørge for, at x-værdien står først. Så nu tager jeg lige den der alder, og så jeg kopierer den bare længere over, ikke? Og så siger jeg Command X eller Control X for at klippe. Og så stiller jeg mig her, og så trykker jeg Control V eller Command V for at paste. Ikke? Så nu står der alder og så pris. Så vil jeg gerne slette den der overskrift på X-aksen. Det er fordi på nogle versioner af Excel på Mac, der kan det godt drille, når I tegner et punktdiagram, hvis I har en X-akse-etiket. Det kan den ikke lide. Så derfor sletter vi den lige. Og så lyser vi de her observationer op. Så går vi ind i den der hedder figurer eller charts, og så vælger I, jeg har ikke samme opløsning som jer, men herover har I et punktdiagram et sted, eller scatterplot, alt efter hvad, om jeg er engelsk eller dansk. Det skulle gerne se ud ligesom den der. Kan I finde noget, der ligner det over midt i? Ja. Så trykker I på den, og så skulle I gerne få noget, der ligner det her.
Så det er altså de der 1080 observationer, hvor vi fra de forskellige aldre ser, hvad priser de har. Og allerede inden vi tastede det ind eller tegnede punktdiagrammet, havde vi nok en idé om, at når bilen har en lav alder, altså f.eks. 0 år og nærmest fabriksny, så er der en høj pris. Og når bilen har en høj alder, altså hvis den for eksempel er 15 år gammel, så har vi også en formodning om, at så er den nok ikke så meget værd, som bil, der er 0 år gammel. Så vi kunne godt forestille os, hvis vi lægger en tendenslinje ind, som i virkeligheden er en regressionslinje, hvis vi lægger en tendenslinje ind, så vil den have en negativ hældning, fordi jo ældre bilen bliver, des mindre bliver den værd. Alderen var hernede, jo mere alder vokser, des mere falder pris. Så vi forestiller os, at vi har en negativ tendenslinje, en negativ hældning på tendenslinjen. Hvis vi gerne vil tage en tendenslinjen ind, så kan I få det her diagram frem. Ja. Super, så højre klikker vi, og så vælger I den der tilføj tendenslinje. Skal vi bare tilføje den ind? Du snakker bare lidt for at sige et eller andet en gang imellem. Hvem går i plads med ham? Taler han lige så meget til hverdag? Jeg højreklikker, når I står inde på punkterne. Når I inde på punkterne højreklikker I, har I så tilføjet tendenslinje? Okay, så trykker vi på den. Så kan I godt se heroppe, hvor der står type. Der vælger vi den der hedder lineær. Og så hernede, hvor der står options, der går I ind og vælger display equation on chart. Og så vælger I display squared value on chart. Kan I få den til at virke? Super. Så skulle I gerne have et eller andet. Nu sletter jeg lige dem her, så I bedre kan se det. Ja, men det kommer an på opdelingen. Det skulle gerne se nogenlunde sådan ud. Altså, hvordan ved du, hvorfor du er udsat og ikke udsat? Allerførst, og så pris bagefter. Prøv at se. For at få det her frem, der tog jeg vær stille. For at få det her frem, der tog jeg alder og satte først og fjernede overskriften, og så tog jeg den, der havde pris, og satte bagefter som søjle. Jeg gik over og tog dem her i det oprindelige sæt, så først kopierede jeg dem herfra. Så står de jo ikke i den rigtige rækkefølge. Så gik jeg herover og satte dem, og så ville jeg jo gerne have alder til at stå først, så tog jeg og lyste alder op og klippede den ved at sige Command X. Så klipper jeg den. Command X. Jeg er dygtig i dag. Command X. Så klipper jeg den, og så sætter jeg den her ved at sige Command V. Så står de rigtigt, som jeg gerne vil have dem, med allerførst og pris bagefter. Allerførst og pris bagefter. Fordi min X-variabel, den skal altid skrives først, og så bagefter min nye variabel. Og så skal jeg slette det der alder, der står som label her der. Går det alt for hurtigt, eller er det fint nok? Okay. Vi har lavet M. Der er mange, vi ikke har lavet nu, men vi skal jo ikke til at snakke om, hvad vi har lavet og ikke lavet. Vi hygger os jo. Hvad det hedder? Så lyser vi dem her op, og så går vi ind og vælger, inde i charts, vælger i den, der hedder, punktdiagram eller scatterplot, og den ser sådan der ud, ikke? Så fik vi forhåbentlig den der frem. Virker det? Hvad? Okay, men vi kan se det bagefter. Og så her, der højre klikker vi og vælger tilføje tendenslinje. Og så inde i tendenslinjen, så valgte vi type linjer, og så valgte vi at tilføje vis ligningen i diagrammet, og så er square-værdien. Hvad betyder R-square-værdien? Det, der står her, er stille. Det, der står her, det er ligningen for den her regressionslinje. Så I har foretaget en lineær regression, selvom det bare hedder en tendenslinje, så er det altså en lineær regression, vi har foretaget. Her, der står ligningen, hvis man skal sige med menneskeord, hvad det betyder det her, så kan man sige, for hvert år bilen bliver ældre,
falder prisen med 16.533 kroner, for der står minus 16.533. For hvert år ældre bilen bliver, falder den med 16.533 kroner. Og det, der står her, interceptet, det er egentlig bare skæring med y-aksen. Det er tit, de laver en linær regression, hvor det ikke giver nogen mening at tale om skæring med y-aksen. Det kan for eksempel være, hvis man ser på noget med årstal, så vil skæring med y-aksen ligge hen i år 0, hvor Jesus blev født. Og hvis man for eksempel kigger på noget med udviklingen i mobiltelefonsalget, så kunne man godt forestille sig, at der er rimelig stille på den front, dengang Jesus blev født. Så der vil det ikke give nogen mening. Lige i vores tilfælde her, der giver det en mening at se på skæring med y-aksen. For skæringen med y-aksen her, den fortæller os, hvad vi forventer ifølge vores model, en bil, en Ford Focus, der er 0 år gammel, hvad den vil koste. Den vil altså koste ifølge vores model 229.639. Ja, jeg kan starte fordi, men det er skæring med y-aksen. Altså det er ligesom der, hvor at i denne her model, der betyder, der giver det en mening, fordi vi kan godt se på noget med 0 år. Det næste datasæt med Fane, der giver det ikke nogen mening at tale om skæring med y-aksen, for så vil vi se på et sommerhus, der var 0 kvadratmeter. Men her, der giver det en mening, ikke? Er I med på det der minus? Det minus, der står der, det fortæller selvfølgelig hældningskoefficienten på den her linje. Og når der står minus 16.533, betyder det, at for hvert år ældre bilen bliver falder prisen ifølge vores model med 16.533 kroner. Når jeg siger ifølge vores model, så er det fordi, vi ved jo godt, der kan være afgleds. Vi kan jo se den her værdi heroppe, for eksempel, den passer meget dårligt med vores model. Men altså, vi opstiller en model faktisk, ja, vi opstiller en linær regressionsmodel. Og så er der nogen, der spurgte om, hvad R square betyder, R i anden R square. Hvad betyder den værdi, der står der? Den betyder, fortæller os noget om modellens forklaringskraft. Og hvis man skal sige med menneskeord, hvad den fortæller os, så der står 0,44, så kan man sige, 84% af variationen i pris kan forklares ud af variationen i alder. Så 84% af variationen i prisen, y-aksen, responsvariablen, kan forklares ud fra den forklarende variabel alder. Nu sagde jeg allerede noget med responsvariabel og forklarende variabel. Det er fordi linær regression, både i simpel linær regression, som det her er, hvor der er én forklarende variabel, og i multiple linær regression, hvor der er flere forklarende variabler, der bruger vi de der begreber, hvor vi siger, at det her er den uafhængige variabel, og det her over responsvariablen, eller den afhængige variabel. Og det giver nok meget god mening, når vi tænker over det, at man siger, jamen alderen, den har en effekt på prisen af bilen, ikke? Vi kan så også se ud fra den R-square-værdi, at man kan forklare relativt meget af bilprisen ud fra alderen, ikke? Er I med på det, jeg siger? Jeg ved godt, det går lidt hurtigere, sådan noget. Det kører. Ja. Og så her, der står, hvilke andre variable vil eventuelt kunne bidrage til at forklare variationen i bilernes pris. Nu har vi jo kun haft én variabel inddraget her. Man kan også forestille sig, at sådan noget som kilometer, der står heroppe et sted. Kilometer og alder kunne også have forklaring for bilens pris, og selvfølgelig noget med motorstørrelse og alt muligt andet, hvis det var opgivet. Ikke? Så man kunne... Hvad? Jeg laver ikke med pris, alder og... Jo, men det kommer vi til. Ja, eller det ved jeg ikke, om vi når, men vi prøver at nå det, men jo mere du spørger, jo mindre når vi. Det her, det er altså simpel linær regression. Hvis vi nu ser på den næste opgave, der har vi det andet datasæt, der hedder Fanø. Der er kun 66 observationer her. Og det er så et datasæt, hvor vi ser på udlejningssommerhuse på Fanø. Så skal vi så beskrive det datasæt, ikke? Hvis vi nu skal beregne den gennemsnitlige prisforskel mellem sommerhuse med og uden vaskemaskine, så skal vi altså ind og kigge på, hvis vi lige åbner datasættet først. I er alle sammen med på, hvor I finder det. Det er det, der hedder Fanø, ikke? Okay.
Så herinde, der er en masse oplysninger, og herhenne, der kan I se den, der hedder pris uge i 2014, det er så den, vi interesseres for. Det er altså lejeprisen per uge, man får for et sommerhus på Fanø, og der er så 66 sommerhus, vi ser på her. Så kunne man så være interesseret i at kigge på, om der er en forskel på den pris, man får med og uden vaskemaskine. Så det vi kunne gøre, det var, at vi kunne bruge pivot-tabellen igen til at sortere vores datasæt op i ja, vaskemaskine og nej, vaskemaskine, og så gå ind og kigge på de to variable. Så hvis vi prøver at stille jer ind i data, eller stille jer ind i datasættet et eller andet sted bare, og så gå op og vælge data pivot-tabel, så får vi så det her frem. Så vil vi gerne slette, vi er ikke interesseret i beliggenhed lige nu, og vi er heller ikke interesseret i modernisering og den her sidste. Så det vi vil se på, det er altså vaskemaskinen. Så jeg tager den, der er vaskemaskinen, og sætter ind som row label. Så kan I se ja og nej dukket op her. Og så er jeg interesseret i, jeg kan egentlig bare bruge vaskemaskine i, nå nej, det var pris, jeg skulle se på, undskyld. Ja, pris per uge 2014, så det er den, jeg trækker ned her. Så lige nu, der står sum af pris per uge, det vil sige, at alle de huse, sommerhus, som har vaskemaskine, der har man lagt alle lejepriserne per uge sammen, men det er jo ikke det, vi er interesseret i. Vi er jo interesseret i at se på gennemsnit. Er I med på det? Så vi har jo måske en hypotese om, at hvis der er vaskemaskine, så kan man forestille sig, at lejeprisen per uge var højere, end hvis der ikke var vaskemaskine. Og det kan vi så gå ind og rette. Før der rettede vi sum til antal. Hvis I vælger den der lille i dernede, så i stedet for antal, så vælger vi gennemsnit nu og ser. Sådan. Så fik vi så at vide, at hvis man har et sommerhus med vaskemaskine, så er den gennemsnitlige lejepris på 5.605. I modsætning til, hvis man har et sommerhus uden vaskemaskine, så er lejeprisen kun 3.930. Så når man lige får det tal at vide, så tænker man, det er da en blændende god forretning at investere i en vaskemaskine. Man kan jo købe sådan en bagknæs hos Elgigassen for 1.000 kroner. Og så kan man allerede første uge, så har man kendt mange hjem. Ikke? Men det kan være, at der også er andre faktorer, der spiller ind. Ikke? Kunne I få det til at virke? Super. Undersøg, om der synes at være en sammenhæng mellem prisen og kvadratmeterstørrelsen. Her der bliver vi så bedt om at undersøge, om der vil være en sammenhæng mellem prisen og kvadratmeterstørrelsen. Her der kan vi gøre to ting. Vi kunne gøre nøjagtigt ligesom før. Vi kunne stille de to søjler op, hvor at vi sagde, at den ene var for eksempel kvadratmeterstørrelsen, var vores x-variabel, og vores y-variabel var så prisen. Og så kunne vi lægge sådan en regressionslinje ind, nøjagtigt ligesom vi gjorde før. Vi kunne også tage de der to variable og gå ind og se på, hvordan de samvarierer, hvordan de korrelerer. Hvis vi prøver at gøre det i stedet for, så tager vi altså den, der hedder pris 2014. Og så, hvad var det nu den anden var? Det var størrelse i kvadratmeter, den der. Når I skal have fat i den der, når I skal lyse to søjler op samtidig, så når I har lyst den ene op, jeg tager lige fra en start af. Når I har den her og lyst den op, alle kan godt lyse den op, ikke? Så slipper I alle tasterne, og så går I herover, og så holder I command-tasten eller control-tasten nede, og så trykker I på størrelse i kvadratmeter og slipper alle tasterne igen. Og så trykker I, hvis I er på Mac, så trykker I command-shift-pil ned, så I lyser de to søjler op, I vil have. Så siger I command-c for at kopiere, og så command-v, og så samler I dem derude. Ikke? Jo. Hvis vi står her, så tager vi og lyser prisen op. Er I med på det alle sammen? Okay, så vil vi gerne have den næste søjle. Så holder I command nede, eller control, hvis I er på Windows. Ikke? Og så trykker I på størrelse i kvadratmeter. Så kan I godt se nu både den blå og så den her søjle fra før. Så trykker I, når I har slået ved alle tasterne, så trykker I command-shift-pil ned. Så har I lyst cellerne op, ikke? Og så siger I command-C eller control-C, hvis I er på Windows. Og så stiller jeg et nyt sted og trykker for at paste, command-V for at paste. Så har vi de der observationer. Og så tager vi lige igen og siger command-C, fordi nu kan jeg godt tænke mig at tage de her observationer af størrelse og pris og gå over i... Undskyld, jeg laver lige lidt om.
jeg vil gerne have den her, fordi det her det bliver, går hen og bliver min x-variabel. Den vil jeg egentlig gerne have til at stå bagerst her. Så jeg tager lige og klipper den ud og sætter den ind der. Ej, nu bliver jeg så ivrig, så sidder jeg og spytter. Sådan. Med command x, så klipper du ligesom en saks, ikke? Command x. Og så command v bagefter. Kan I få det til at virke? Nej. Kan I hjælpe siden af? Okay. Så har vi de der to værdier her. Så tager jeg og siger command c for at kopiere dem, og så går jeg over i freestat. Så kan I godt se, der er en eller anden sted. Vi går over i intro, ja, det er nemmere. Så kan I godt se, det her, der er en, der hedder correlation between two variables. Jeg er over i freestat. Jeg skal også lige sige en anden ting. Der ligger en masse hjælpevideoer, for vi når ikke at gennemgå det hele. De her celler, der står ved siden af, hvor der står help, der ligger nogle små videoer, I kan gå ind og se med hjælp til de forskellige programmer. Ikke? Men nu tager vi den, der hedder korrelation mellem to variable, den her, og klikker på den. Og så skal vi lige slette de data, der står i forvejen. Nu skal jeg måske lige lave den lidt mindre, så jeg kan se. Her har vi en masse data i forvejen. Vi sletter dem inklusive overskrifterne. Og så skriver vi vores nye data ind, vi lige har kopieret. Pris og størrelse. Og så kan vi godt se her, i det her scatterplot, der ligger her. Det her kunne vi også bare have gjort, det kunne vi også bare have lavet i almindelig Excel. Nu prøver vi at se lidt forskelligt. Ikke? Her kan vi ligesom godt se, at når størrelsen i kvadratmeter stiger, så ser det ud som om, der er en tendens til, at lejeprisen per uge stiger. Det er ligesom om, at der er sådan en opadgående tendens i det her scatterplot. Så hvis vi laver en regressionslinje, så i modsætning til før, så vil vi forvente, at man havde en positiv hældning. Før der havde vi en negativ hældning, jo ældre bil, desto billigere bil. Her der har vi en positiv hældning. Jo større hus, desto højere lejepris. Giver det ikke fin mening? Skide godt. Så kan vi se herovre, der har vi det, man kalder korrelationskoefficienten. Så der er et tal der, der hedder 0,82, skulle I gerne have som cirka. Her, hvor der står correlation. Det står der ikke også. Vi kigger lige på det i frikvarteret. Det fortæller os noget om samvariationen imellem de her to variable. Korrelationskoefficienten, den kan antage værdier fra minus 1 op til 1, fra minus 1 op til 1. Hvis det er en negativt korreleret variabel, så har den negative værdi, og hvis den er negativt korreleret, så betyder det, når den ene værdi er høj, så er den anden værdi lav. Hvis den er negativt korreleret, så betyder det typisk så, høje værdier i den ene variabel betyder lave værdier i den anden. Og hvis den er positivt korreleret, så betyder det, høje værdier i den ene variabel giver høje værdier i den anden variabel. Lave værdier i den ene variabel giver lave værdier i den anden variabel. Så er den positivt korreleret. Ikke? Og den kan højst have en korrelationskoefficient på 1, og den mindste værdi er minus 1. Så det, der står herovre, det er egentlig bare en test af, om de der to variabler er korreleret. Vi kan se, at den er ret høj her. Den er tæt på 1, så den er positivt korreleret. Det betyder jo netop, at høje kvadratmeterpriser betyder høje lejepriser per kvadratmeter. Så det angiver den der korrelationskoefficient. Hvis vi prøver at tage de der variable, vi kan bare tage dem med det samme, bare kopiere dem videre ind her, bare tage dem igen og kopiere dem. Så gå over i, hvis vi tager den, vi kan tage den fra forsiden med den røde pil der, så kan I godt huske den, der hed linear regression. Kan I godt huske, vi har ikke talt om det før. Den, der hedder linear regression, tager vi nu. Sådan. Herinde, der kan man lave regression, ikke bare for en, men mange variable. Vi sletter lige de gamle variable, der står med function backspace, og så sætter vi de to nye variable ind. Så kører vi en linear regression på de to variable her. Og så hernede, der kan I se, der er alle mulige forskellige plots. Det plot, der er lige her, det er præcis det samme, som hvis vi har lavet scatterplot før og indsat en tendenslinje. Og det her, det fortæller, hvis man skal sige med menneskeord, hvad det fortæller os, så kan vi sige, for hver kvadratmeter af huset vokser, stiger lejeprisen med rundt regnet en 50'er. Altså med 49,71.
Hver kvadratmeter huset bliver større, stiger lejeprisen per uge med 49,71. Og så kan man sige, at her, det jeg taler om før, hvor her betyder skæring møntgang ikke noget, for det svarer jo netop til et sommerhus med størrelse på 0 kvadratmeter. Det giver ikke rigtig nogen mening i den her samme. Vi har slet ikke observationer så langt. Vi kan se her, der er et sommerhus, der er måske bare et par 20 kvadratmeter, ikke? Så man så får 2.180. Og så heroppe, der er så en masse andet output, som vi ikke når at snakke så meget om. I kommer til at se en masse på tredje semester, når I har statistik, kommer I til at se det her, ikke? In English. Hvad det hedder? Der kan I godt se, der er den der R-square-værdien, R i anden værdien. Det er den samme, vi havde før. Og hvis man skal sige med menneskeord, så er det altså modellens forklaringskraft. Så der står 0,67 her. Det betyder, at 67% af variationen i lejepris per uge kan forklares med variationen i sommerhusstørrelsen i kvadratmeter. 67%, det er vores forklaringsgrad. Og så kan man i øvrigt se her, der er, de her to koefficienter. Interceptet, det var den der 5,44, det var skæring med y-aksen. Og de 49,71, der står nedenunder, det var den, jeg lige stod og talte om før. For hver kvadratmeter huset stiger, og størrelsen vokser, stiger lejeprisen med 49,71 kroner. Herovre, der kan man se, at der er lavet et test af, om de er signifikante, de her værdier. Det er ikke noget, jeg er nået til nu, men nu snakker vi lige kort om det. Her der står, den her værdi, den er mindre end vores signifikansniveau på 5%. Den er mindre end 0,05. Det betyder, at den her variabel kan man ikke udlade af modellen. Det har en betydning, hvor stort sommerhus er. Det er det mening. I kommer til at høre om det i flere detaljer, når I har statistik, ikke? Nu når vi alligevel meget, jo. Okay. Så skal vi undersøge... der er altså en sammenhæng mellem pris og kvadratmeterstørrelse. Undersøg, om der er forskel i kvadratmeterstørrelsen for huse med og uden vaskemaskine. Hvad skal vi så gøre der? Vi skal undersøge, om der er forskel i kvadratmeterstørrelsen for huse med og uden vaskemaskine. Er der nogen, der har en idé? Hvad gør vi? Det samme som... Ja, det vi gjorde før, da vi undersøgte priserne, gennemsnitsprisen, så skal vi bare færdige... Altså gøre nøjagtigt det samme med vores... Vi går tilbage i datasætter, ikke, Faneø, og så tager vi bare stille os et eller andet sted, og så i data vælger vi pivot table. Har I haft mange timer? Ja. Så tager vi vaskemaskiner og sætter ind som row label, ikke? Så er det ja, nej, vaskemaskine, og så her, der skulle vi jo så sætte størrelsen ind i kvadratmeter. Og så i stedet for, nu står der jo sum, hvad skal vi bruge her? Der skal vi bruge gennemsnit, ikke? Average. Og så siger vi OK. Og så kan vi så se her, at ikke alene så er lejeprisen så vi jo før, den var højere, når der var vaskemaskine, men nu får vi noget af forklaring. Man kan altså ikke bare gå ud og købe en bagknæk til 1000 kroner, og så forvente at få 1400 kroner mere om ugen. For der er jo også en stor forskel på størrelsen på sommerhus med og uden vaskemaskine. Her kan vi se, sommerhus med vaskemaskine har i gennemsnit en størrelse på 100 kvadratmeter, i modsætning til sommerhus uden vaskemaskine, der kun er ca. 71 kvadratmeter i størrelse. Er I med på det? Så nu har vi fået noget af forklaringen på forskellen der. Og så skal vi undersøge, om der er forskel på alderen brug seneste moderniseringsår af huse med og uden vaskemaskine. Og der kunne vi gøre det samme igen, gå ind og vælge gennemsnit af år, og så se med og uden. Og der er nok en lille forskel. Jeg hopper lidt over det her, er det ikke fint nok? Undersøg, om moderniseringsåret har indflydelse på prisen. Der kunne man gå ind og lave en lineær regression igen, eller lægge sådan en tendenslinje ind, og så se, om der er en sammenhæng mellem moderniseringsår og pris. Det gør vi lige. Så får vi øvet os lidt. Uh,
Vi skal altså have fat i den der, der hedder moderniseringsår et eller andet sted. Den der. Og så skulle vi sammenligne den med prisen, ikke? Og så, når jeg har lyst den ene op, så trykker jeg command, så kan jeg lyse den næste op. Og så trykker jeg command shift pil ned, så jeg lyser begge to op, så kan jeg gå herover og samle dem. Jeg sletter lige dem der, og så sætter den der. Ah. Der var det moderniseringsår, og så var den anden, det var pris. Og så sagde jeg se, og kopierede dem over her. Så har jeg altså moderniseringsår og pris her. Og min x-variabel her, det er jo moderniseringsår, så prøver jeg at lave et scatterplot ligesom først. Ikke? Jeg kan også sætte dem ind i freestat i den der lineære regression. Man kan sige scatterplot, hvis vi kun har en simpel lineær regression med en forklarende variabel, så er det fint med at bruge Excels indbygget. Men hvis vi begynder at have flere forklarende variabler, så er det bedre med den freestat. Så kan I bare hæfte dem på bagefter, men det håber jeg også, vi når at se. Ikke? Så tager vi lige og lyser de her to søjler op. Jeg fjernede labelen i toppen, ikke? Og så går jeg ind og vælger den der, der hedder scatterplot i charts. Eller punktdiagram hedder den også. Fordi at samtidig så driller det i nogle versioner af Excel, Mac, hvis du har X-label på. Så den fjern den altid, så slipper I for problemer. Og så her, der højre klikkede jeg, og så sagde jeg tilføj tendenslinje. Og så tilføjer jeg en lineær tendenslinje. Og så går jeg ind her i options og siger, at jeg gerne vil have ligningen med og R-square-værdien. Sådan. Så hvad kan vi så se her? Vi kan se, at modellens forklaringskraft, der hvor vi bruger moderniseringsår til at forklare prisen, den er ikke særlig imponerende. Den der R-square-værdi, den der procentsats, jeg har talt om hele tiden, før lå den på 84. Her der ligger den på kun 6,9%, cirka 7%. R-square-værdien, den kan antage værdier mellem 0 og 1, alt efter hvor mange procent, at den forklarer. En R-square-værdi på 1 betyder, at 100% af variationen i responsvariablen kan forklares ud fra den uafhængige variabel. Men her der kan vi se, at kun 6% af variationen i prisen, lejeprisen, kan forklares ved hjælp af moderniseringsår. Så ej, du skal da ikke gale, det er da pisse spændende. Kun 7% cirka af den her variation kan vi forklare ud fra prisen, ikke? Er I med på det? Ja. Okay, så det er jeg, ja. Ja, det kunne godt se ud som om, at man måske kunne have noget ud af at lave en eksponentiel funktion, eller finde en eksponentiel funktion her. Men vi må sige, at det er jo sådan i begyndelsen af det her, så det er måske ikke lige mest ærligt. Men man skal også ligesom have en idé om, kan man forestille sig, at der er en eksponentiel udvikling, at når man når herover, så kan man rigtig så meget. Hvis man har en tese om det på forhånd, så er det rimeligt at indlægge sådan en model, men man skal passe meget på, fordi at jo mere vild funktion du lægger ind, hvis jeg lagde 7. græs på den her geometri, så kunne jeg passe min graf rigtig godt sammen med funktionen, så ville jeg få en højere forklaringskraft. Men hvis der ikke er nogen naturlige årsager til at lægge 7. græs på den her geometri, så er det ikke en god idé. Jo højere polynomium jeg fitter på mine observationer, det er bedre at blive forklaringskraften, men der skal være ræson til at gøre det, der skal være et årsag til at gøre det. Jeg skal have en teori om, at vi er rigtig at gøre det. Jeg vil mene, at det er sagt. Medmindre du har en rimelig anden. Du kan også sige, hvis nu er det så meget som muligt, som om, at der var en eller anden sammenhæng, så kunne man have en formodning om, at det skulle være en ikke-linær forskrift, jeg fedtede på. Okay, hvor lang tid har vi? Moderniseringsåret havde altså ikke så vild betydning. Vær stille! Undersøg endelig, om der er sammenhæng mellem tilstedeværelsen af vaskemaskiner og tilstedeværelse af sauna i det der hus. Der kan man faktisk gå ind og lave en
key i anden test. Det vi har set hele tiden, det er, at når jeg for eksempel har lavet en lineær regression, så har jeg haft hernede som forklarende variabel, har jeg haft det, man kalder en kvantitativ variabel. Hvis jeg har kvadratmeterpris, så er det en kvantitativ variabel. Hvis jeg i stedet for havde haft køn hernede, mand, kvinde, så vil vi sige, at det var en kvalitativ variabel. Har I hørt om noget af det hos Marit allerede? Ja, Niels. Nå, okay, nogen er ja, hos Niels og ja, Niels og Marit, ja. Okay, nå, men en kvalitativ variabel, det er en variabel, som for eksempel kan være noget med køn, religion, race. Noget, hvor at man kan sige, at du kan ikke tage halvanden gange mand, og så bliver det lige med en kvinde, eller du kan ikke, der er ingen fornuftig sammenhæng med, at du tager nogle numeriske værdier og lægger sammen, du kan ikke gange ind i det. Hvis vi for eksempel forestiller os kvadratmeter, så kan vi jo godt sige, at hvis vi har et hus på 100 kvadratmeter, og ganger med halvanden, så ved vi, så er det et hus på halvanden 100 kvadratmeter. Så er der tale om en kvantitativ variabel. Man kan sondre også mellem dem som kontinuerte variable af de her kvantitative variabler. Når jeg ser på sådan, når jeg fitter en lineær regression på, på en anden variabel, responsvariablen herover, så er det her en kvantitativ variabel, og det her en kvantitativ variabel. Altså ligesom kvadratmeter eller pris eller højde, det er altså kontinuerte variabler. Hvis jeg i stedet for gik ind og så på vaskemaskiner og sauna, så har jeg en ja-nej-variabel og en ja-nej-variabel. I kan godt se, hvis jeg ser på kvadratmeterpriser, så er der uendelig mange mulige udfald. Det kan være, at jeg har sommerhus, der, hvis jeg kunne måle det tilstrækkeligt præcis, så var det måske 70,537718 kvadratmeter. Hvis jeg kunne blive ved med at måle, så kunne jeg måle det uendelig præcis, så er det en kontinuerlig variabel. Hvis jeg har sauna, som jeg skal beskrive ud fra, så enten er der en sauna, eller også er der ikke en sauna. Ja, nej, en sauna. Og hvis jeg har vaskemaskine, så er det ja, nej, vaskemaskine. Så det er altså kvalitative variable. Hvis vi er inde og kigge på kvalitative variable, så kan vi forsøge at beskrive, om der er en sammenhæng mellem dem, ved at lægge dem ind i en antalstabel. Jeg tror bare lige her, vi tager og kigger på ja-nej vaskemaskine i pivot-tabellen. Så vi tager og siger data, og så vælger vi pivot-tabel igen nok en gang. Og så tager vi sauna og sætter ned i den ene her. Og så skal jeg lige fjerne de andre her. Og så er vaskemaskine i den anden, ikke? Og så her i summen, der er det ligegyldigt, om jeg sætter vaskemaskine eller sauna ind. Det må man selv vælge. Det betyder ikke noget. Sådan, og så skal jeg bare sørge for det antal, hvis I ikke har antal i forvejen, så gå ind og ret den til antal, ikke? Eller count, hvis det er en engelsk version. Antal, det er ligegyldigt, om I har vaskemaskine eller sauna, bare en af de to skal I tage, ikke? Ja, I må selv vælge, om det er vaskemaskine eller sauna. Får I det samme, som jeg er her? Okay, vi kan så se her, at det ser ud som om, at hvis der er nej her på vaskemaskinen, så ser det ud som om, der også er nej herovre på sauna. Så hvis der ikke er vaskemaskinen, så er der heller ikke sauna. Hvis der er ja til vaskemaskinen, så er der ja til sauna. Giver det mening, det jeg siger? Så der er ikke nogen sauna herovre. Det betyder, at det er ofte sådan, at hvis der er en sauna, så er der også en vaskemaskine eller omvendt. Derimod så kan vi sige, at det er sjældent, at man siger nej til vaskemaskiner og ja til sauna. Det er jo kun 5 og 11 her, hvor vi har 22 og 28. Så hvis man skal svare på, om der er en sammenhæng, så er det ret tydeligt her, at der er en sammenhæng mellem, så der er sauna, og der er også. Ja, men du har også hele tålet dig. Hvis der ikke er fri. Har I fri? Okay. Ja, men hvis der ikke er vaskemaskine, så er der ikke savnet. Jamen, så stopper det bare her. Tak.